må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener faktisk med det samme, når I får tid til det. Med at like alle mine film ude på YouTube. Ja. Der kommer mere musik, bare roligt.